Jeg er Louise Koch fra Rask på Raw, og i den her video, der vil jeg dele mit nye hjertesbarn med dig. Det er simpelthen min nye bog, som hedder Naturligt Rask, og det er den første i rækken af 2, hvor denne her bog, den handler simpelthen om, hvordan man helbreder sig selv naturligt. Helt uden piller, helt uden læger, helt uden kosttilskud, uden nogen som helst former for behandlinger eller noget som helst andet end bare sig selv og sund mad og en sund livsstil selvfølgelig også. Jeg var for en 4-5 år siden rigtig syg, og jeg lå i min seng og kunne dårligt nok forlade den, og havde kronisk træthedssyndrom og en lever, der ikke virkede, og jeg havde hormonproduktion på 0 nærmest. Jeg fik at vide, at jeg var tæt på kræft, og jeg havde gigt i mine, eller urinsyregigt hedder det, i mine tær, og i det hele taget var der bare en kæmpe lang liste af ting, som var galt med mig. Og jeg havde i et år prøvet alt, hvad lægerne og kostvejlederne de sagde, men der var ikke rigtig noget af det, der hjalp. Og så var der var en pige på nettet, som simpelthen foreslog mig at spise næsten kun frugt og grønt og leve efter en livsstilsretning, der hedder naturlig hygiejne. Og det prøvede jeg så, for jeg tænkte, jeg havde ikke noget at miste ved det. Og på relativt kort tid kunne jeg så mærke, at jeg begyndte at få det bedre. Men det var ikke så nemt på det tidspunkt, fordi jeg var meget syg, og jeg havde ikke rigtig overskud til at sætte mig ind i alle de her nye ting. Det var alt muligt med, hvad skal jeg drikke, hvornår skal jeg sove, hvor længe skal jeg sove, hvor meget må jeg motionere, hvordan skal jeg få frisk luft og alle sådan nogle ting. Og jeg brugte en pokkers masse tid på at ligge og læse i sengen, og det var selvfølgelig alt sammen på engelsk. Og jeg ville ønske på det tidspunkt, at der fandtes en bog, der ligesom forklarede mig let og lige til, hvad er det, jeg skulle gøre. Så nu har jeg simpelthen skrevet den bog, som jeg ønskede fandtes dengang, og det er som sagt blevet til det her værk. Og i den her bog, der starter jeg helt fra bunden af og simpelthen at forklare først min egen historie selvfølgelig, men også simpelthen, hvordan virker naturlig helbredelse, og hvorfor er det, vi bliver syge i vores moderne hverdag. Hvad er det, der sker, og hvad er det, der skal til for, at vi ligesom kan begynde at gå den modsatte vej, fordi kroppen kan helbrede sig selv. Vi ved det, når vi brækker en arm, eller når vi skærer os, så heler såret igen, og det er ikke pillerne eller lægen, der gør det, det er simpelthen kroppen selv. Så hvordan får man adgang til den her selvhelende evne, som kroppen har? Det er det, som bogen handler om. Der er 10 trin, kan man sige. Altså jeg prøvede at bryde det ned i en måde, som er let at gå til. Så jeg lavede de her 10 trin til, hvordan flytter du dig fra A til B. Og de 10 trin, det handler om sådan noget som blandt andet søvn og kosten, og om motion, om positive tanker, om alle mulige livsstilsting, som er rigtig vigtige at få med. Og så har jeg nogle redskaber til, hvordan man så kan sørge for at få alle tingene med i sit liv. Og til sidst i bogen, der kigger jeg lidt på, hvad man kan forvente at opleve, når man gør det på den her måde. Fordi især når man ændrer sin kost til kun at leve af primært rå frugt og grønt, så sker der en masse udrensning, og der er det meget rart at vide, at det er altså okay. Det er ikke fordi der er noget galt, men det er sådan skal det være, og der beskriver jeg så lidt om det. Så som sagt ser den sådan her ud. Der er lidt forskelligt at kigge på. Som sagt, så er det her del 1 af 2 bøger. Bog nummer 2, der går jeg endnu mere i dybden med kosten, fordi at det kan være så omfangsrigt at finde ud af, hvad skal jeg spise, hvornår skal jeg spise, hvad må jeg ikke spise. Alle mulige ting. Og den kommer også til at handle lidt om nogle specifikke sygdomme, og hvad man skal gøre i de tilfælde. Men altså, den skal jeg nok præsentere, når den kommer på banen. Og det gør den desværre først til efteråret 2013, så i første omgang så er det den her, det handler om. Men det er altså ligesom også denne her, der er grundbogen til, hvordan man helbreder sig selv naturligt.
Jeg håber i hvert fald, at jeg kan glæde rigtig mange andre mennesker ved at få muligheden for at afprøve den her naturlige måde. Og så at få lov til det på en måde, som er meget mere nem end den måde, jeg var ude for, hvor jeg skulle sidde og tygge mig igennem en masse engelske tekster og selv stykke det hele sammen. Så jeg håber meget, at jeg kan hjælpe dig med at få det bedre. Om ikke andet, så giv det et forsøg nogle måneder, og så ved du meget hurtigt, om det er noget, der virker for dig. Den kan købes i boghandlen, og den kan også købes på nettet, blandt andet hos saxo.com. Så jeg håber meget, at du har lyst til at læse den, og at du vil få rigtig meget glæde af den. Tak for nu.